Og velkommen tilbage til endnu et afsnit af VF Lifestyle. I dag der skal vi op med de her CCB-fælde, som vi har fået lavet til Viberen. Dem skal vi altså op og have testet på Viberen og set, hvordan det ser ud. Lige nu der er vi på vej ud med min Nissan, ud til min fars arbejde. Fordi at de her fælde her, dem kan jeg ikke rigtig have i hverken den her bil eller i BMW'en. Så jeg har fået lov til at låne min fars bil, så vi lige kan få smidt en trailer efter den, og så få de her fælde her kørt op, hvor Viberen holder. Min far, han har altså aldrig nogensinde prøvet at køre den Nissan her før. Lad os bare komme op og få byttet bil med min far, og så komme hjem af, så vi kan komme op og få de her fælde her på Viberen. Så er vi altså lige ude, hvor vi skal bytte bilen med min far. Vi bytter altså Nissan for min fars bil, en Peugeot 206. Ikke lige det mest fancy eller noget, men den har noget, som Nissan ikke har. Og det er altså den der træk der. Det gør altså lige, at vi kan få de her fælde her med op til Viberen. Bravo! Ja, det blev lige Nissan for. Vi ses! Hej! Kom lige den her mega fede Peugeot her nu. Og se om jeg kan finde ud af, hvordan fanden det her det skal køre. Det er ikke lige hver dag, jeg kører i sådan noget her. Men vi er i hvert fald kommet lige den her Peugeot 206 her nu. Så skal vi lige hjem efter hans trailer. Og have spændt den på, og så lige hjem og have hentet fælgene til Viberen. Og så er det ellers bare afsted derudad. Så er vi altså lige været ude og hente traileren, og har fået den spændt efter bilen. Det vi skal nu, det er bare, at vi skal have de her fælge her smidt op i traileren, og så er det ellers bare afsted. Så fik vi fælgene op i traileren. Og så er vi altså bare klar til at sætte kursen mod Søren, hvor Viberen holder. Jeg har ventet rigtig lang tid på den dag her, på at vi kunne få de her fælge her på Viberen. Så jeg glæder mig altså ekstremt meget til at se, hvordan det her det kommer til at se ud. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at dele det sammen med jer. Fordi støtten om den kanal her er blevet så ekstremt stor. Jeg har aldrig nogensinde turde håbe på, at min YouTube-kanal den vil vokse så meget. Og den er altså bare eksploderet på så kort tid. Så igen, tusind tak til alle, der ser med ud og støtter op om den her kanal her. Lad os komme op og prøve at se de fælde her på Viberen nu. Så har vi altså fået de her fælde her i, og klar til at komme afsted. Vi har lige endnu en gang Mikkel med på kanalen. Han står lige der med sine hurtige briller. Så er du klar til at se de her fælde her på Viberen, Mikkel? Det er fandme. Fed. Skal vi ikke bare komme afsted så? Ja. Fordi at fældene, den trailer der vi har med, den er ikke lige stor nok. Så fældene de ligger faktisk, eller den ene fælde ligger og rusher lidt rundt derunde om. Så vi har været nødt til at tage fælden ind i kabinen. Og det er du, Kira, skat. Fået lov til at sidde med. Ikke? Sidder du ikke godt? Nej. Vi har kun en time endnu. Ja, det er rart. Sådan er det altså at være kærester med mig. Man bliver også udsat for lidt af hvert. Mm. Det er anden gang nu. Ja, det er faktisk anden gang, hun sidder sådan der med et par fælde. Men sådan er det at være kærester med mig. Man må finde sig lidt af hvert, hvad angår det her bil halløj her. Så er vi altså fremme, hvor Søren han bor. Og nu skal vi bare have de her fælde her af traileren. Og så ind og have dem på Viberen. Nu er det lidt tid siden, at vi har set den her Viber her. Det er jo her, Viberen og Superen holder. Jeg synes lige, at vi skal gå ind og kigge på bilerne. Jeg glæder mig i hvert fald lidt til lige at se bilerne igen. Det er det der med, når man ikke lige har set bilerne i noget tid der, så kommer man sgu til at savne dem. Så lad os gå ind og kigge på dem. Og så skal I selvfølgelig lige hilse på Søren, som går og laver de her biler her for mig.
Og dag Søren. Kom her. Det er Søren, der går og laver mine biler. Og som I kan se, så er Viberen, den er sådan rimelig skildret lige nu. Vi, som jeg har snakket om, så er Søren i gang med noget udstilling og lidt andre småting på den. Og så har vi jo altså fældene med heroppe, så vi lige kan prøve dem. Dem har jeg glædet mig til at se på. Det er en ting, jeg også har glædet mig ekstremt meget til, det er altså at få de her fælde her på den her bil her. Jeg synes, vi skal gå ud og få dem af traileren ud, og så få dem her ind og prøve at få sat dem på Viberen. Det her, det kommer simpelthen til at se vanvittigt godt ud på den Viber her. Jeg kan virkelig ikke vente, så lad os komme ind og få dem sat på. Glæder du dig ikke til at se det her, Mikkel? Åh, det gør jeg fandme. Du er ikke, det kommer til at se godt ud. Det kommer til at se vanvittigt godt ud, det her. Og hvor er det ærgerligt, at når vejret det er så skønt, som det er i dag, at bilen ikke lige er samlet, og vi lige har fået plader på bilen, så vi kan komme ud og køre i dem. Fordi at når vejret er sådan her, så vil man altså virkelig ønske, at man bare sad og været rettet i de biler her, og var ude og nyde dem. Men det skal nok komme. Så er det ved at være tid til, at vi skal prøve de her CCV-fælde på Viberen. Og den her fælde her, den skal vi bare have nu. Og så skal vi bare have den nye på. Jeg ved altså, jeg er ikke den eneste, der har glædet sig. Eller glædet mig til det her. Jeg ved, at jeg er en del af jer, der har. Og jeg ved, at Søren har. Og jeg ved også, Mikkel har. Det var altså den første fælde. Ja. Jeg glæder mig faktisk lidt til lige at se, når bilen lige bliver kommet ned af lungekraften, hvor den lige kommer ned i den rigtige højde her. Sådan hedder den Simon. Ja. Lige nu som det er, når starter bare cirka en halv time at få det på liften. Fordi den er så lavere. Men sådan helt ærligt også, så synes jeg faktisk, det er spil, der er rundt på bilen, der de fælder her. Det spiller pisse godt med den sorte stribe og fælden. Det er godt. Jeg kan faktisk godt lide den her detalje, jeg har valgt. Ja. Med de her guld, rosa. Det anbefaler du faktisk også, Søren, fordi jeg spurgte faktisk min kæreste Kira, om det skulle være guld, bolde, eller det skulle være rosa guld. Og hun var slet ikke i tvivl, det var rosa guld. Ja. Og så skrev jeg til dig, for at høre din mening. Og det første, du sagde, det var også rosa guld. Ja. Så det måtte bare blive. Hvad er det for spændt ud, så det der, det bliver så fedt? Det der, det er en mega fed detalje. Som er det sort eller rosa guld hold? Ja. Hold igen, julebolle. Men jeg har allerede bestilt sorte julebolle til dem. Så og jeg ved, at de kommer inden for en uges tid, så det bliver fedt. Som I kan se her, så har vi altså lige monteret det med de julebolde, der var på bilen.
Jeg har altså bestilt nogle sorte julebolle hjem, og de kommer snart hjem til bilen, så selvfølgelig skal de også på. Der kommer en centerkapsel lige for de andre fælge igen. Selvfølgelig. Vej på. Den originale centerkapsel kommer i bilen, og den skal lige males sort. Og så regner jeg faktisk med, at selve Viber-logoet, den får jeg malet i den her rosa-guld farve, for at lave det spil. Ja, fed detalje. Det tror jeg også. Helt sikkert. Jeg tror det. Så er vi altså lige ved at prøve at sætte de her fælde her på foran os, så vi lige kan få et helt billede af, hvordan de her fælde her, de kommer til at se ud på den bil her. Så fik vi altså lige prøvet de her fælge her på den ene side. Jo mere jeg går og kigger på det her nye setup med de fælge her, jo mere vild bliver jeg altså også med det. Jeg synes virkelig, det ser vanvittigt godt ud til den bil her. Og jeg glæder mig bare ekstremt meget til, at den bil her den er færdig her på Søren af, så vi kan køre den hjem. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at dele hele oplevelsen med jer. Jeg synes, det ser rigtig godt ud, men jeg tror ikke, man får det fulde billede, før at bilen den er færdig samlet, og man får den udenfor. Jeg synes, det er lidt svært at vurdere 100%, når bilen står på en lift. Fordi undervognen har heller ikke lige sat sig ordentligt endnu. Og sideskotterne er heller ikke på bilen. Så man kan ikke få det fulde billede af, hvordan det her det kommer til at se ud. Men man kan få en nogenlunde idé om, hvordan det er. Og jeg kan faktisk rigtig godt lide det spil, jeg har valgt med de her fælde her. Jeg var lidt bange for, at bagfældene blev for små. Jeg tror, at når jeg får nogle gade sliks på, med noget mere profil, så tror jeg, det går ud og udligner lidt det luft, der er i skærmkassen lige nu. Det, jeg egentlig godt kan lide nu, det er faktisk, at du har den gule bil her, hvor at de sorte detaljer på bilen, de simpelthen går igen. Det synes jeg er rigtig fedt. Jeg har faktisk ikke altid været til sorte fælge, fordi at jeg synes, at bilen kom til at, eller fældene kom til at se mindre ud. Men alligevel, så efter jeg fik malet fældene på Nissan, så tror jeg bare, jeg er faldet for det. Og jeg synes, den her Viber her, den skal have sorte fælge, når at vi har så mange sorte detaljer på bilen. Nu prøver vi i hvert fald det her. Som sagt, så kan man ikke helt få det fulde billede af, hvordan det kommer til at se ud, før at sideskotterne er monteret igen. Og vi lige har fået undervognen ordentligt ned, hvor at den skal stå med de her fælge her. Undervognen er jo altså justeret efter de her andre generation 3 fælge fra en Viber af. Og der står den altså 100% skarp, men der er lige lidt justering i det, når der kommer nogle mindre fælde på. Men jeg tror, det kommer til at se rigtig godt ud. Fældeprojektet er færdigt. Nu skal vi bare have bilen færdig her fra Søren af, så vi kan komme hjem og nyde den. Og så har vi altså lige nogle andre ting, jeg gerne vil have købt hjem til den. Jeg vil gerne have købt en masse kulfiber hjem til den. Og jeg håber på, at jeg kan nå at få det hjem og monteret på bilen inden autoshow i Odense i august. Men jeg kan ikke love det. Men det kommer i hvert fald på et tidspunkt. Nu må vi se, hvor meget tid de forskellige ting det tager, og hvornår bilen kommer hjem her fra Søren af. Vi kan lige prøve at sætte sideskørt på, bare lige for at se, hvordan det ser ud. Det synes jeg er en god idé. Det Søren han lige foreslog, det er altså lige, at vi sætter sideskørtet på bilen, for at vi lige kan se et lidt mere færdig look over bilen med de her fælge her på. Det giver ikke det helt rigtige look lige nu, fordi at den altså står inde på en lift, og er klodset op, men vi kan få en nogenlunde idé om, hvordan det her det kommer til at se ud.
Ja, det gjorde sgu godt nok meget. Ja, den sidder altså bare lige løs på lige nu, men det giver et billede af, hvordan den bil her, den altså ser ud med de her fælde her. Altså jeg må indrømme, det der, det gjorde fandme meget. Jeg er virkelig fan af det her. Jeg synes, det ser vanvittigt fedt ud. Den bliver sygt lav. Den bliver mega lav. Lort kører ikke. Det er også lige meget. Det er pisse lige meget, hvordan det kører. Det skal bare se pisse. Det skal se pisse godt ud, når vi kører. Og det gør det. Det gør det. Det ser vanvittigt fedt ud. Hvad siger du, Mikkel? Kan du lide det? Jeg tror det der, det var min yndlingsbil. Det er altså superen, der holder herovre. Den skal vi lige over snakke om lidt senere lige. Men i hvert fald, jeg er faktisk rigtig meget tilfreds med, hvordan det her det er endt ud. Og jeg kan slet ikke vente med, at vi skal ud og køre den bil her med de nye fælde på. Jeg tror, at når vi får den ud på vejen og ser den i et ordentligt landskab, så tror jeg, at det giver et helt andet udtryk på den bil her. Og det glæder jeg mig altså ekstremt meget til at se. Og det håber jeg også, I gør, fordi det skal I med ud og opleve. Den tur hjem her fra Søren af, den optager jeg. Og så laver vi en mega fed video ud af det. Et eller andet med, hvor vi kører ud og stiller den på en tankstation eller whatever, og så filmer folks reaktioner. Et eller andet i den stil. Vi skal lave et eller andet fed video på vej hjem. Hvad siger du? Ja, ikke? Og så har jeg altså også lige lovet Søren en tur i Viberen, fordi at Sørens drømmebil, det er faktisk en Viber. Det ærger mig rigtig meget, at jeg ikke filmede Sørens reaktion, dengang jeg afleverede den bil her. Fordi at... jeg kunne bare se på Søren, at det virkelig var hans drømmebil, dengang han så den her. Mange siger til mig, at det er min drømmebil. Uden de egentlig mener det 100%, så har de måske en anden bil, de faktisk hellere vil eje. Men jeg kunne virkelig se på Søren, at da han sagde det, der mente han det virkelig. Og det er altså pishamrende fedt. Og jeg tror helt ærligt, jeg tror aldrig Søren han har prøvet at rode i en Viper før. Aldrig. Nej. Det er første gang, jeg skulle i sådan en. Det er altså de færreste, der har prøvet at rode i sådan noget her. Og det gør det også lidt ekstra specielt for mig. Jeg synes, det er rigtig fedt det der med, at folk kommer hen og siger, at de aldrig har set bilen i virkeligheden før. Og det der med, at man så kan sige til dem, jamen, bare sæt jer ind, eller skal I med ud og have en tur, det er ekstremt fedt. Det var jo lidt det, jeg havde drømt om, at der var nogen, der gjorde ved mig dengang, at jeg var en lille dreng. Eller selv den dag i dag, hvis jeg møder en gut i en Ferrari eller en Lamborghini, at de så er imødekommende og gør, eller har mod nok til at sige til folk, hvad, vil I ikke lige at sidde i den, eller vil I ikke med ud og have en tur? Jeg synes lidt, at bimiljøet mangler de folk, som har de her specialbiler, som bare er åbne og har lyst til at dele den passion her med os andre. Derfor synes jeg, det er så fedt, at jeg endelig har opnået det der med, at jeg har fået lidt specialbiler, og jeg så kan glæde andre ved, at jeg kan glæde andre ved, at give dem lov til at komme ind i min bil, eller komme med og få en tur. Det synes jeg er så fedt, at jeg kan have muligheden for at glæde andre på den måde. Så hørte jeg lige her i baggrunden, at Mikkel han blev helt vildt begejstret. Fordi at Søren, han hvis lige kom til at sige nogle vise ord i Mikkels ører. Hvad var det, du sagde, Søren? Jamen, jeg har selv Mark 3 Super stående herinde, som jeg selv har skruet i. Det er helt ordentligt, det her. Og Mikkels drømmebil, det er altså en Super. Og jamen, skal vi ikke bare lige gå ind og kigge på det monstrum, Søren han har til at holde herinde? Jeg har lige bagret inden. Den har været bygget til at lave noget. Den er ikke bygget til at se pæn. Hold kæft, mand. Det er drømmen engang, det er. Det kan jeg godt forstå. Den er fuld elektronisk undervogn. Så jeg kan justere den efter, om jeg skal køre time attack, drag race, drifting, eller jeg bare skal køre pæn gadekørsel. Så der sidder de her motorer her. De justerer den ind i hårdheden med det samme. Gør det på en knap ind i kabinen. Okay. Ja, men det er lækkert. Det er altså et vilddyr, Søren han har her. Det ser ikke sådan ud. Det ser ikke sådan ud, men ved du hvad? Søren han har altså kørt den der race look, eller race... Sleeper-agtig. Ja. De fleste Supra er jo gejlet fuldstændig op, så de ligner, de har 1000 heste. Sørens her, den står altså... Ja, efter hvad jeg lige kan se, står den faktisk helt original. Ja, og udefra. Udefra er den altså helt original, men motoren, folkens. Motor og undervogn er sat op fuldstændig, som en racerbil skal.
Og Søren, vil du fortælle lidt om den lige? Jamen, ja, det kan jeg godt, lige hurtigt. Det er en 2-års Z-Block, jeg købte, der er ny fra Toyota, ikke? Den har stadigvæk sin første 50 km til gode. Fordi jeg egentlig bare byggede den færdig, og så købte jeg en gård. Så havde jeg ikke haft tid til at skrue på den. Men den er bygget, og den er kørt ind til at køre med 1,8 bars ladetryk. 1,8 bar. Og ved du, hvad den laver ved de 1,8 bar? Nej, for den begyndte at spænde dækkene ved 600 eller andet. På rullefælde? På rullefælde, ja. Vi kunne ikke stroppe den nok ned. Nej. Og hvad så ydede den der, siger du? Der lavede den 600 ved 1,4. 1,4 bar, ja, 600. 1,3-1,4 deromkring. Og den kører så 1,8 bar, folkens? Ja. Den burde ligge omkring 800 et eller andet sted. Så omkring 800 heste i den her? Yes. Og jeg tænker lidt sådan, at vi skal ud og køre en dag. Og så skal vi ud og optage noget video til folket, der sidder og ser det her video her. Yes. Skal de se, hvis en gammel spand kan? Jeg tror godt, den kan blive dækkende rundt i hvert fald. Det tror jeg også godt, den kan. Det er faktisk sikkert, at den kan. Velkommen med. Vil du gerne med, Mikkel? Ja, det skal jeg fandme, eller med, hvis jeg må, selvfølgelig. Jeg kan prøve at starte den op. Jeg tror faktisk godt, vi kan starte, så jeg står her. Ved du hvad, nu har jeg altså været nede ved Søren en del gange. Og lige præcis de ord der, har jeg faktisk aldrig hørt Søren sige. Og det er altså en ældre Supra, det her. Det er altså en Mark 3. Hvor er min Supra en Mark 4. Fuck blow off og piss og lort. Det skal bare være flammer og turbostål. Flammer og turbostål, det er det fedeste, især i en Supra. Altså, det hører bare hjemme til en Supra. Den del er det at have en Supra. Hvis du ikke har en Kadett, så har du ikke en rigtig Supra. Nej, lige præcis. Det skal lige kunne. Men det her, det glæder jeg mig altså til, at vi skal ud og optage noget video, at vi skal ud og køre i. Og jeg er 100% sikker på, at når min Supra, når Søren han lige har pillet lidt ved min Supra, og den kører 100% igen, så skal vi ud og læg sidelænd sammen. Yes. 100%. Og det skal vi fandme også ud og optage noget mega fed video af. Der kommer nogle syge film med det, det er helt sikkert. Der kommer nogle vilde brænder og nogle syge drifts. Fuldstændig. Det er lige før, jeg tror, vi skal have dæksponsor på. Er det fandme til? Men folkens, den her Super her, det er altså ikke sidste gang, I kommer til at se den. Den kommer I 100% til at se igen. Vi skal i hvert fald ud og lave noget rigtig fed video med den her bil her. Og som sagt, så er det altså et monstrum af en bil. Den er fuld. Stændig vanvittig. Så det ser vi mega meget frem til. En del af jer har altså efterspurgt den Supra her. Og som jeg har sagt, så kommer der altså en masse video med den i fremtiden. Men gutten her, Søren, han skal altså først lige have lavet nogle småting med den. Og jeg synes lige, vi skal gennemgå, hvad det er, Søren han skal have kigget på den bil her. Som I kan se, så står Supra'en altså, den har stået heroppe siden DHB, og den står altså lidt skiltet, forkofangeren står derhjemme og sådan lidt. Men det vi skal have lavet ved den bil her, jeg tog jo kontakt til Søren, fordi han er Supra-ekspert. Vi har jo selv lige været ude at se hans egen Supra der, og det spiller bare 100%. Og det skal den Supra her altså også. Så derfor tog jeg fat i Søren for at høre om, han vil hjælpe mig med det her. Og det vil han selvfølgelig gerne. Selvfølgelig vil jeg det. Han er altid klar på at hjælpe. Og det vi skal have gjort ved den bil her, Søren, vil du fortælle lidt om, hvad det er, vi har snakket om? Ja, men det kan jeg godt. Altså, vi skal have lavet den, så den er lavet rigtigt. Vi skal have hele turbosiden, den bliver pillet fra hinanden. Så kommer der en ordentlig udstødningsmanifold på i stedet for. For den, hvad der er på, det er sådan et billy crap. Den er udtændt flere steder og har en revne nede i bunden. Det skal lige siges, turboen er altså toppen af poppen. Det er en precision turbo, det der. Der er vi ude i lækre sager. Der er vi oppe på toppen af hylden. Toppen, det er altså turboen, det er altså en precision turbo, der er ekstrem god kvalitet. Den burde kunne lave en 700 heste, den der turbo der. I hvert fald. Ja. Jeg tror faktisk, den er rated til 1000. Ja, det er heller ikke under mig. Der hvor det så går galt, det er jo hernede ved selve turbomanifolden. Ja. Og selve wastegaten på bilen. Altså jeg ved ikke, I kan jo nok se det herinde. Alle de her sorte mærker, der er herinde, det er fordi den er utæt. Det kommer fra utætheder. Små revner eller utætheder i omkring. Og de skal ikke være der.
Så vi piller den der af, og så sætter vi en ny en på, som er en bedre kvalitet. Og så sørger jeg for, at det bliver samlet korrekt, og den bliver planslettet, så det bliver lækkert det hele. Så er der sådan noget som catch-tank-slangerne her. Man har en eller anden grund valgt at skære den af i en forkert længde. Men jeg tror, vi ender med at skære stussen, den stus, hvor der sidder her, skære den helt af. Og så lægger jeg dem begge to om bagved heromme, helt, så de kommer også... vejen. Og så kommer de derover. Det vil også gøre, at når du åbner motorrummet på den, at det kommer til at se meget pænere ud. Enkelt er pænt, og pænt er godt. Ja, så helt enig. Det er det, vi går ud for. Og man kan jo sige, at det motorrum her, der er jo egentlig brugt mange timer på. Fordi, det er der. At, men der er flere forskellige, der har brugt mange timer på den. Og det gør bare, det ligesom I har hørt med mange kokker i køkkenet ødelægger. Ja, lige præcis. Men der er brugt mange timer på det her for faktisk at få motorrummet ryddet op for alle ledninger. Ja. Og I kan se, den er jo egentlig meget clean. Det vi mangler nu, det er de der finesser, og det er det der med at få bilen til at køre 100%. Altså det skal være sådan, at når jeg går ud og drejer nøglen på den bil her, så starter den, ligesom Viberen gør, og ligesom min Nissan 350Z. Det skal altså bare spille, når man sætter sig ud i det. Den skal starte at køre som en almindelig bil. Helt enig. Lige indtil vi jogger til den. Så skal bange og... Lige præcis. Så det er altså derfor, at Supraen ikke er med på kanalen lige nu. Det er altså fordi, den holder heroppe ved Søren, som skal rode lidt ved den. Men til gengæld, når vi får den bil her færdig, og den kommer ud og kører, jamen så, jeg tør slet ikke sige, hvor meget video der kom med den bil her. Supraen er jo den, der startede det for mig. Det er den her, jeg har sparet op til, siden jeg var 9 år. Jeg købte den første Supra, da jeg var 16. Det kan jeg godt huske. Så det er altså, det er min drømmebil, der holder her. Ja, det er Viberen så også, men det er jo de to biler her, der startede det hele for mig. De her, de er også to forskellige klasser. Det her, det er drømmebilen for mig også, som tunerbil. Ja. Med mange heste og syg maskine og alt det der. Det der, det er drømmebilen. Bare på grund af udseende, på grund af stilen. Sjældenheden. Ja, på grund af dens egen status. Lige præcis. I USA, der har den der lige så meget status, som den her har i resten af verden. Lige præcis. Men altså, som sagt, så når den her Supra her, den er færdig, så kommer der altså en masse video med den. Det lover jeg jer. Og vi kommer til at lave en masse forskellige sjove ting med den også. Så den kommer altså på kanalen. Hvis folk de bare holder ud, så ved jeg, at I skal nok blive glade, når den kommer ud og kører. Jeg tror, at vi har kigget på det, vi skulle heroppe ved Søren i dag. Og jeg tror, at vi vil tage hjem af. Vi har altså lige en lille køretur. Men tusind tak, fordi vi lige måtte kigge forbi Søren. Altid. Søren, det er nok ikke sidste gang, I får ham at se på kanalen. Som sagt, så skal vi ud og køre i hans Supra. Og jeg vil forsøge, når vi skal herop og arbejde på Viberen og på Supraen, at vi kan få lavet noget video til jer også. Så der er noget garagevideo, hvor vi får lavet nogle ting på de biler her. Tak for i dag, så. Vi sætter kursen hjemad. Og... Så er vi på vej hjem. Vi har lige taget et stop på vej hjemad. Vi skal lige have noget aftensmad, fordi at, det er ved at være lidt sent. Jeg vil bare lige sige tusind tak, fordi I så med. Husk at subscribe, like den her video her, så ses vi til næste. Hej.